Han skal være pæn. Og så skal jeg tjekke på det hele. Han skal kunne tage gode billeder. Han skal kunne sælge hurtigt. Jamen, er der nogen service? Jeg vil have garanti. Det får du også. Hvem andre end Home forsikrer dig i 5 år, uden ekstra udgift for dig?